fiske- og dykkerkyst den 2. september 2014. Det sydlige Djursland, halvøen Helgenæs. Og fidusen er, at det her sted ligger på den vestlige ende, det vil sige læ for østenvinden på næsten stikvest, en lille smule sydligt over for Jylland. Og det her, det er en kyst, man kan vælge nok primært, hvis det er sådan, at der er pålandsvind. Der er for meget vind på Djurslands stenrige 50 km lange østkyst, hvor der er knaldgodt at fiske de fleste steder, hvor der også er fint at svømmedykke. Men altså, hvis nu der er dårlige forhold derovre, jamen, så kan man tage over på den modsatte side hernede på det sydlige Djursland. Men hvordan er det så? Fisk var der herude. Så nogle skrubber, lidt fiskeyngler og andet småliv. Nogle krabber, havkarusser, som der er overalt. Ikke så mange, som der er andre steder. Hvis man fisker fra kysten, så de første meter er der en zone på en 10 meters penge med noget stenbund med tang, hvor havre og multer, hornfisker og makrel i sæsonen vil gå ind. Så kommer der et ret bredt sandbælte på en 40 meter, hvor der er fin hvid sandbund, der tyder på gode strømforhold også, og gode iltforhold også her i sensommeren, hvor man nogle steder godt kan møde noget bund, der er præget af noget stillestående vand og nogle tangplanter, der ser lidt halvdøde ud, og det hele virker som om, at der ikke rigtig er cirkulation nok til et sundt liv. Men sådan er det ikke her. Der er gode strømforhold. Og efter de her 40 meter sand, eller hvad det er, en ordentlig bred sandbræmme, der går det så over noget dybere vand med noget ålegræs. Og det var derud svømmeturen gik til. Ålegræsset ligger nok sådan lige uden for kastelængde, så hvis man fisker her, så fisker man primært på de første 10-15 meter, og så ud over sandet. Altså det der var, det var i hvert fald, at der var fladfisk. Der var ikke nogen havre, og der var ikke andet at se end de fladfisk. Og andet kan man nok heller ikke forvente sådan en sommerdag, som det jo stadigvæk er, sensommerdag her ved 2-3-tiden. Det ville være mærkeligt, hvis man havde set havre herinde. De går formentlig længere ud og kommer ind sen aften, tidlig morgen, og midt på sommeren kan man fiske henover over de lyse sommernætter efter havre. Det vil være havrehabitat, kan man sige, på de første 10-15 meter skjulesteder og smådyr, som havøreden kan spise. Men hvis man fiskede her, så vil det nok primært være, hvis man gik efter skrubber, vil jeg mene, og så på udvalgte tidspunkter efter havøreder, men altså det vil sige sen aften eller tidlig morgen. Hvad er der så mere at sige? Altså rent objektivt er det en øde strandstrækning her. Der strækker sig en 6 kilometer på den her vestlige ende af Helgenæs. Og adgangsveje, det er enten fra den sydlige del nede ved den vej, der går ned til fyret på Helgenæs, eller også her, hvor jeg er kommet ned gennem et sommerhusområde. Der vil jeg markere på skærmen en adresse og en GPS-vej. Der er ikke særlig meget adgang til den her kyst, og det gør den øde, og dermed måske også mere interessant fiskemæssigt, fordi der kommer ikke særlig mange mennesker her. Der ligger nogle sommerhus oppe i bakkerne, og de går nok herned en gang imellem, og så er det det. Så
spændende alternativer, hvis man skulle til den jyske, til den djurske østkyst, og hvis man skulle give det nogle karakterer, sådan forsøge at placere det, graduere det lidt, jamen så vil jeg så give det et B+, hvor hele stenkysten ud mod Kattegat næsten altid får af, når man kigger på det. Men altså det her, det er sådan en B-kyst, men rigtig godt alternativ, hvis det er sådan at B+-kyst, hvis der er for meget vind på østkysten. Og det samme gælder i øvrigt også Begtrup Vig, som er en stor åben vig ned mod Aarhusbugten, som man kan se hernede. Over på den modsatte side ligger der en ret spændende kyst, og aller yderst ude Isehoved, også med strømrigt og interessant vand. Jeg har ikke dykket derude, men ud fra nogle sådan almene kriterier vil det være et spændende sted. Og fra Isehoved er der en kyst ind langs med, hvor der sine steder i hvert fald er skrubber. Og formentlig også andet fiskeliv. Men den her retning, det er ud mod fyret på Helgenæs, det allersydligste Djursland. Og det land, man kan se ude i det helt fjerne, det er Samsø, og måske kan man også skimte øen Endelave, der ligger til højre for Samsø, mellem Samsø og Jylland. Jamen, hvad er der mere at sige om den her? Vel ikke så meget andet end, at det er rart, der på Djursland er kyster til alle sider, så man kan tage hertil og altid finde en lækyster. Læ er vigtigt, i hvert fald som svømmedykker, og også tit en fordel, når man fisker. Og så vil jeg opfordre til, at man ikke kun går efter havre, men også genopliver noget af det gode gammeldags ormefiskeri, hvor man med nogle sandorm eller nogle sildestykker bare sidder på stranden, kaster ud og holder øje med stangspidsen for at se, om der skulle være en eller anden fræk fladfisk, der er henne og snuppe en i torm. Sådan kan der altså på meget, meget god måde gå en 2-3 timer, hvor man bare flader ud. Men det kræver altså i dag nok en beslutning hos det moderne menneske om, at man bare flader ud og ikke andet. På med sandormen. Her er der lige et vue ud over selve kystområdet fra den nordligste adgangsvej. Der er nogle stejle skrænter ned til den her 6 km lange kyst på vestsiden af Helgenæs. Den retning er mod Aarhus, ind i Aarhusbugten. Isehoved længst ude til højre. Og hvis vi panorerer rundt, har vi den ydre del af Aarhusbugten ned mod det sydlige Kattegat. Og stranden dernede, man kan dykke fra en 6 km dykker og fiske fra en 6 km op mod fyret ved Helgenæs.